Det var Uso og Kato. Er det noget, du kan måske med fordel? Ja, det er lidt svært, du hørte ikke nogen musik. Hvis du tager den der på, ja, lige præcis. Pas lidt på, ikke for tæt på mikrofonen. Der skal være lidt afstand, professionel distance. Hvor meget? Det er lidt tættere, det er for meget. Ja. Sådan, intimsfæren er en, som du måske gerne vil være sammen med, men som endnu ikke har... Altså... Godt. Ja. Viggo, velkommen til. Jeg har jo inviteret dig herind, fordi at, jeg må sige, at jeg betragter dig som værende lidt af et livsstykke. Ja. Du er one of a kind, kan man troligt sige. The one and only, for at citere Chesney Hawks. Det skal jeg jo ikke kunne sige selv jo, men altså, ja, tak. Hvem er du? Jamen altså... filmer den hele tiden. Ja, det gør det. Men det er okay. Der er ikke, altså, der er kun os og nogle seere og nogle lyttere. Okay. Der er ikke så mange. Hvem jeg er? Jeg er Viggo Lohmann. Ja. 37 år. Og som mine venner siger, så når Viggo siger en joke, så Lohmann. Eller... Ja. Det som mest mig selv, der siger det faktisk, for jeg har ikke så mange venner. Nej. Det slår mig. Det overrasker mig, vil jeg sige. Ja, okay. Men Viggo, måske vil du prøve at uddybe lidt om, hvad er det egentlig, der gør, at... der er jo ikke nogen hemmelighed i, du har en hobby. En spændende hobby. Ja. Jeg har faktisk en lille hobby, ja. Og det har noget med de her glas at gøre. Jeg vil lige holde dem op til kameraet. Bare snak. Jeg skal bare lige vise, at... Ja. Bare kør. Ja, det er jo faktisk fordi, Daniel, jeg samler på luft. På luft? Jeg samler simpelthen på luft. Og det har jeg jo faktisk gjort i en hel masse år, og det hjælpes nok lidt på vej af, at det kan jo godt være sådan en samling, der kan tage meget plads. Altså teknisk, så går det jo sådan set ud på, at jeg lige hapser noget luft på med et lille label. Hvor har jeg været? Og så hjem på en hylde. Så har du det stående der. Så har det stående derhjemme. Til og... Jamen, det er jo sådan en form for fotobog, kan man sige, et eller andet sted, hvor at jeg hele tiden kan besøge gamle minder. Ja. Altså, nu har jeg jo sådan et gammelt landsted, hvor jeg vel har en 300 kvadratmeter lade. Det er meget. Ja, jeg kunne godt bruge lidt mere plads faktisk, for det skulle være løgn, men altså, jeg har faktisk alle mine perler inde, og også for eksempel min luftsamling. Og det er jeg rigtig glad for. Og der er noget med, at der er specielt der er et familiært højdepunkt, hvor du virkelig har indkapslet atmosfæren, hvis man kan sige det. Det er rigtigt. Altså, jeg kan jo ikke komme udenom, at en af perlerne, det er jo klart, altså, da mine forældre de holdt guldbryllup ude i det her Fuglse forsamlingshus. Ude i Fuglse, ja. I Fuglse, ja. Der havde jeg jo som sædvanligt lige en bøtte med. Og så, fik jeg lige kapslet noget luft. Og der er det jo, Daniel, det her med fotobogen, for så kan man lige en gang imellem lige komme hen og lige simpelthen fange stemning og humør og duft for den gang, og så er man simpelthen bare tilbage i de gode tider. Og det er jo ikke kun familiesammenkomster. Nej. Der var også noget, der var en udflugt, du måske kan Det er rigtigt, ja. Altså, jeg prøver jo at komme lidt rundt og se verdenen jo, så for eksempel, jeg var på sådan en rejse til Læsø. En rejse til Læsø, Lige præcis, ja. Det er en lidt længere tur, men det var også klart, så har jeg jo flere muligheder for at samle luft. Der er jo både bussen, der er færgen, der er vandrehjemmet og alle mulige steder, så jeg har flere tasker fyldt for den tur. Okay. Det er jo virkelig interessant, vil jeg sige det her. Er der noget, du i særdeleshed er glad for i din samling? Altså, ja, nu har jeg jo ikke rigtig lyst til at sådan, at det er ligesom med børn jo, man har jo ikke mere kærlighed til det ene, end man har til det andet. Siger man? Ja, fordi det er rigtigt, ja, fordi jeg har faktisk den her julespecial, kan man kalde den. Det startede faktisk tilbage i julen 85, der sad jeg, som du ved, lige puster mave bagefter, og sådan, det puster sådan lidt. Man er lidt oppustet og slår mave, og så ligger på sofaen. Og det pustede skulle lidt i begge ender, og så, så kunne jeg sådan fornemme, det her, det er noget specielt. Det her, der er substans i det her, og der havde jeg lige et glas, hapset lige, og så... Juleånden 85 på glas. Ja, det kan man sige. En eller anden form for eftermæle på juleaften, og den har jeg så faktisk haft lige siden. Og igen kan man lige let på låget, og så faktisk...
og lige komme tilbage i julestemning, og fornemme den gode mad, og du ved, det er bare noget specielt ved juleaften hver gang. Så du har din egen lille Disney julekavalkade stående i form af luft? Jamen det kan man vel godt sige. Det er ikke kun... du har også noget, du samler på, som er ret unikt, og det er jo ikke fordi, at luft som samleobjekt ikke er unikt. Det må man jo sige, det er. Men hvad er det, din anden passion ligesom er? Jamen det er sjovt, du siger det, fordi jeg har faktisk sådan en nyere samling, som jeg har startet op. Har vel kun 7 år på banen eller sådan noget. Ja. Så det er sådan ret nyt, jeg er i gang med. Men det kommer så faktisk lidt af på et tidspunkt, hvor jeg skulle til Møn. Ja. Jeg ville jo op på Møns Klint og så samle noget luft. Du var på rejse til Møn. Præcis, ja. Lige præcis. Samle ind for forskellige egne af verdenen. Ja, ja. Og så, så på turen derop, så stoppede vi jo selvfølgelig ved sådan en café, fordi vi skal jo lige nå at tisse, så vi skal have lidt mad og sådan noget på sådan en lang tur. Og jeg skulle satan af mig så meget på... Det lille hus. Ja. Forrettet ned tørften. Ja, lige præcis. Tisse. Og så, jeg havde jo allerede samlet luft fra kafeteriet af jo, men så var det en af de her unisex toiletter. For begge køn. Ja, så det var sådan noget mærkeligt noget med, der var både mænd og kvinder og sådan noget, ikke? Men altså, jeg er ligeglad, jeg prøver gerne noget nyt, og så gik jeg ind i den midterste bås, og så stod jeg der og gjorde, hvad der fornødenhedsmæssigt skulle gøres, ikke? Og så, så lige pludselig, så hører jeg sådan en ved siden af, så kommer der sådan galopperende en, og skynder sig ind på båsen ved siden af mig, og så hører jeg bare sådan lyd, rutsch, siger det så. Okay. Rutsch, simpelthen. Og jeg tænker, hvad er det? Ja. Og da jeg så går ud og vasker fingre og sådan noget, jeg bliver lige for lige at holde øje med, hvem er det, der kommer ud, og hvad der er foregået og sådan noget, ikke? Og så er det en kvinde, der kommer ud. Ja. Og hun vasker selvfølgelig fingre, hun er jo ikke helt dum. Nej. Altså hun ligesom jeg ved jo, det kan jo føre forfærdelige ting med sig jo. Ja. Så jeg smutter lige ind i båsen, efter hun er gået ud, og så ser jeg sådan rundt omkring, der er simpelthen ikke noget at opdage. Men så er der sådan en lille pose. Okay. Hvor der står Femilet på. Ja, det er jeg med, ja. Og jeg får lige åbnet den, og kigget ned. Og der kan jeg se, Virgo, bare en ny samling. Du kigger ned i Femilet-posen ved siden af toiletkummen. Ja. Femilet-posen er jo til brugte hygiejnebind, menstruationsbind er brugte. Ja. Og garduk, så fik vi startet en ny samling. Og som sagt, den kører så på 7. år nu, ikke? Du samler på brugte menstruationsbind. Ja. Okay, der tabte du mig. Det må jeg sgu indrømme. Men jeg har jo slet ikke holdt dig. Nej, har du gudskelov ikke. Men du har også væsket hænder. Det er sgu ikke normalt. Det er jeg ked af at sige til dig, Viggo. Jeg synes faktisk, Hvorfor jeg er ret sikker på, at mange af vores formentlig få tilbageværende lyttere vil bakke mig op omkring, at det er ret klamt, faktisk. Det er klamt lige frem? Ja. Jamen, altså, jeg gør jo ikke noget ulækkert med dem. Hvordan opbevarer man brugte menstruationsbind? Altså, jeg putter dem jo ikke i glas, vel? Nej, okay, altså, godt så. Prøv at det jeg har gjort for eksempel, det er hjemme på den ene væg, der har jeg simpelthen taget de menstruationsbind, jeg har, og så har jeg klistret dem op på væggen. Så en gang imellem, så sidder jeg foran dem, så kan jeg ligesom se forskellige mønstre. Det er sådan en form for mosaik. Det er lidt ligesom, du ved, når man lå på græsset som barn og kigger på skyer, og sådan, der er en frø, og der er en skildpadde, og sådan noget. Så kan jeg ligesom se forskellige motiver. Det er så pissehyggeligt. Okay. Okay, helt alvorligt. Stort set alle homoseksuelle mænd i hele verden mener, at det mest klamme, der findes, mere klamt end tyndskid fra en baby, det er brugte menstruationsbind. Og så opbevarer du i et kaleidoskopformet hologram nærmest på din, eller hvad kan man kalde det, på et lærred på din væg. Ja. Brugte menstruationsbind, det tangerer jo en psykopatisk tankegang. Jeg synes, det er klamt. Det kan jeg ikke forstå. Altså, men okay, hvis det er underligt at samle på, så vil jeg da godt lige høre, hvad du så synes, der er mere normalt at samle på. Så. Altså, jeg tror ikke kun, det er mig, der synes, det er unormalt, men det, der kunne være mere, det ved jeg sgu ikke, altså noget, der måske var lidt mere acceptabelt for dine omgivelser, i bund og grund, en lidt mere almindelig hobby. Ja. Mærklingtog, frimærker, lighter, myrer, whatever, men ikke brugte menstruationsbind. Okay, der er jo flere af dem, du nævner der, som jeg faktisk godt kan genkende til, at flere af mine gamle kammerater, de har samlet på, og jeg kan da også godt se, at vi havde det lidt svært ved lige, og som du ved, du har et frimærke, jeg har et menstruationsbind, bytte, det er jo ikke lige noget, man gør jo. Nej, det giver ikke det fede... Nej, jeg vil jo ikke af med dem, når først jeg hænger dem op på væggen jo. Nej, det kan jeg forstå. Det kan jeg så godt forstå. Men altså, okay, så må jeg jo i tænkeboks, Daniel. Det synes jeg, du skal... Jeg synes, du skal gå i tænkeboks, og... Men skal jeg så direkte skille mig af med samlingen? Ja, men du må huske, du ikke må skylde dem ud i toilettet, fordi de kan sætte sig fast i afløbet, så det kunne være, at rigtigt, ja. Hvis du nu på vejen hjem kommer forbi en Monark eller Statoil eller des lignende, så kunne du jo spørge, om de lige havde et par Femilet-poser
uåbnet, forsejlede Femilet-poser, som du kunne tage med hjem og lægge dine brugte menstruationsbind i, og så smide dem ud. Okay. Men vil du så hjælpe mig med at finde på noget nyt så på et tidspunkt? Ja, det kan du tro. Det vil jeg rigtig gerne. Okay. Vi skal nok finde en hobby til dig. Viggo, jeg vil sige tusind tak, fordi du kom og udstillede. Jeg vil sige, det er meget modigt af dig, og din lyst til at fortælle om dig selv, og din udadvendte personlighed. Det er jo dejligt med den type. Jeg tror, vi tager et stykke musik. Vi tager lige en jingle. Det var et kort stykke musik. Ja, det var meget kort. Tak fordi du kom, Viggo.